ale Kikki, hun har vundet den med video spiller. Det er forfærdeligt at høre. Okay, det var Kikki af at stoppe på musikken. Hey, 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 hey. Så ser du kringer. Det er dagens land, hvor meget hardt arbejde. Altså. Så bare tager vi en pust på pengene. Er det ordentligt for mig? Her ligger på. Her ligger en liten million. Jeg var så dumt, men jeg var lidt forfærdet nu. Ligger syre i bunker i alle rigtige veje. Det er også små penge. Så har vi de store pengene, og det er billigere hos Kristian. 500.000 slutter. Vi har millioner av det. Vi brukte ut å snyte oss hele mulig. Det er vel dagens lønn. Nesten 2 millioner penger. Gud, stave. Er du fornøyd?